Bjerg, hvordan var det her løb for dig og Danmark? Ej, det var et super hårdt løb, og jeg synes faktisk, at vi har gjort det rigtig godt. Vi får organiseret os rigtig fint i starten og sidder egentlig der, hvor vi skal, indtil vi rammer omgangene. Og så på omgangene, der bliver cykelløbet rigtig ledet, og jeg sidder og snakker med Jonas og Jonas, og de har måske ikke helt dagen, men det er også noget med, at vi har ligget og kørt flatter nedad, så vi prøver ligesom at holde drømmen lidt i live, og mig og Mikkel prøver at gå med i nogle angreb. Jeg kører så opad og får ikke rigtig hullet. Så rykker Mikkel på nedkørslen og kommer afsted i en syvmandsgruppe. Og jeg ved ikke helt, hvordan det går for ham, men jeg synes, han får kørt rigtig flot, og han får ligesom brugt sine kræfter rigtig fornuftigt i dag. Det virker som om, at I er det fortropperne, der skal ud og lave det løbet hårdt og sådan noget, men så virker det også som du siger, at Jonas ikke har dagen. Er det bare det, der sker en gang imellem? Ja, det er det jo desværre, og jeg har da også selv prøvet at have en dårlig dag. Det er bare super ærgerligt, at vi kører med to kaptajner i dag, og ikke nogen af dem rigtig rammer dagen. Jeg så, at Vingegaard havde defekt opad, og det kan også være, at det er en af grunden til, at han ikke sidder i første gruppe. Var det her cykelløb hårdere, end I havde forventet? Jeg vil sige, de første to omgange på bakken var det ikke lige så hårdt, som jeg havde forventet. Men til rammer hammeren, det har været rigtig koldt her i Østrig den sidste uge, og i dag der kom solen, og det blev faktisk rigtig varmt til sidst. Jeg tror måske, vi har taget lidt for meget tøj på til løbet. Det er sgu lidt svært at få sådan en svedende trøje af, når man først er startet. Så. Alt i alt, så kan I vel ikke være helt tilfreds med det her? Nej, det ved jeg nu ikke. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt, at Vingegaard har defekt, men nu må vi ind og jeg må lige snakke med de andre og høre også, hvad Gregor siger. Jeg kommer ind i gruppen med ham, men får ikke rigtig talt det hele igennem. Jeg tror, han er meget skuffet. Ja, jeg kan se, at I bliver nummer 21, bliver Honoré. Du bliver nummer 37, og Gregor bliver nummer 44. Ja, vi havde nok håbet, at ja, på en lidt bedre placering, men man kan sige, at vi gør, hvad vi kan, og jeg synes, vi prøver at følge den plan, vi har lagt, og så må man sige, at den gik ikke i dag, men forhåbentlig så går den næste år. Og det bliver så Hirse, der vinder foran Bjørn Lambrek. Det er vel ikke så overraskende. Men ham finden, der kører på podiet. Hvad siger du til ham? Ja, jeg har aldrig set ham før. Nu kan jeg lige se ham op på podiet, der kører lige en stor skærm bagved os her. Ja, han må have haft super gode ben. Og det er jo heller ikke altid, at man lige kender alle på sådan en rute her, fordi det kan være, der kommer nogen, der kører rigtig stærkt opad, som man ikke har set før. Fordi så mange bjergløb har vi trods alt ikke kørt. Du rejser hjem med en VM-titel, og hvordan har dagene været her efter den VM-titel? Ej, det har været fedt. Jeg synes, det har været nogle rigtig gode dage, og folk har været rigtig gode til at sige tillykke. Og nu er der også mange proffer på hotellet i danske lejren, som har nikket anerkendt eller sagt stort tillykke, og det er meget fedt. Tak for det.